Og inden vi går over til sang nummer 3, så er det sådan, at vi er kommet til det tidspunkt, hvor vi vil prøve ind og se lidt til børnene. Og de voksne, der sidder inde i Green Room. Så Marianne, er du med? Ja. Jamen, du kan godt snakke højere, kan du ikke? Hallo? Hende der er assistenten, der skal hun gå ind til der... Undskyld. Vil du ikke gå lidt derover? Jo, det er klart, hun er her for at lære selvfølgelig. Du skal ikke begynde at græde. Nej. Velkommen til Green Room. Og i Green Room, der har jeg fundet 2 søde troldeunger, som gerne vil fortælle lidt om. Giv mig en stor hånd! Og her har vi en sød lille troldunge. Hvad hedder du? Mille. Og vi har en troldunge mere. Og hvad hedder du? Stine. Mille, hvor kommer du fra? Borgbjerg SFO. Er din mor fanget i sagen, Mille? Ja. Tror du også, de er nervøse? Ja. Ved jeg så, at vi skal springe lidt rundt? Er det din far, der har været god til at lære dig sådan at springe rundt og danse? Nej, det er ham, der er nogle bøvs. Det kan du blive med! Jeg hedder Niels. Jeg har lidt ondt i maven. Ja. Så er du troldunge der. Skal ikke regne over? Nej. Skal ikke regne over? Nej. Og så en enkelt heksesuppe. Lige om lidt, der skal I optræde. Glæder jer? Ja. Kan I råbe hej mor og far alle sammen herinde? Hej mor! Og så skal I vinke! Godt! Og så skal jeg Ja, tak. Der var jo flest og god stemning ude bagved. Jeg tænkte sådan på, den der far, der havde lært sit barn at bøvs. Jeg kunne godt tænke mig at se vedkommende. Det fik jeg altid stemt ud for, hvis jeg gjorde sådan noget. Ja, okay. Men som I kan se, så er der jo altså bare gang ind derude, og der er forventning hele vejen igennem. De, der ikke har været på endnu, de sidder jo og bliver mere og mere nervøse efterhånden, som vi kommer længere hen. Og de, der har været på, det er nøjagtigt ligesom i de store og rigtige Grand Prix. Jamen, nu er det vel overstået, og så kan vi slappe lidt af. Og så vil det jo være hele vejen igennem, og indledningsvis fik vi jo sagt, at det handler jo altså om en førsteplads, først og fremmest, men der er også en præmie til nummer 2 og nummer 3, som bliver premieret senere, og efter sang nummer 4 vil jeg gå op og tage en snak med dommerne, og høre, hvad de har at sige indtil nu, og hvad de også sådan har af kriterier og så videre i forhold til den afgørelse, der kommer. Det er vi meget, meget spændt på. Men ellers så venter jeg på, at Marianne hun kommer over. Jeg synes, at hun tager lang tid om. Ja, der er du. Hej. Hej Marianne, det gjorde du godt. Det må godt være lidt højere næste gang. Ja, I må gøre det godt. Ikke for godt. Jo, ja, det der med bøvsen kunne vi. Men ellers. Nej. Ja. Næste gang, der skal jeg tale i mikrofonen. Ja, det er godt. Lige præcis. Det er godt. Jamen, vi skal jo i gang med næste sang. Den næste sang, den handler om, hvad børn sådan kan finde på at gå og sige til hinanden. Og det er jo faktisk meningen, når man går i SFO, at man skal være gode ved hinanden, og man skal lege med hinanden. Og så nogle gange er det sådan en eller anden lille dreng, der finder på at sige et eller andet, så siger han for eksempel til en pige, du er rigtig dum, eller hiver hende i håret og siger, din lille mide. Hvad sagde du? Din lille mide, sagde jeg. Ja, det er helt på mig. Så kan jeg jo sige, at du er jo måske lidt gumbetung, så langt som jeg så kommer herover. Ja, eller du har enormt store ører, de er godt gemt. Det gør man ikke at sige til folk sådan noget. Det her, det. Men det gør man ikke. Det gør man ikke. Man slår heller på folk. Nej, det gør man ikke. Det gør man. Nej. Jamen, jeg er lige ved læse op i søndag, så jeg ved lidt om, hvordan man bare arbejder udenfor. Ja, det er Du skal følge det, vi har aftalt. Ja, det var undskyld publikum.
Godt. Så kan vi gå tilbage til den skrift. Jo, ja, men nu har vi jo mistet point. Nej, det har vi ikke. Fordi det her, det drejer sig om mobning. Du er altså. Det gør Ja, det gør det. Han er mobning. Ja, og kan vi ikke tage godt imod Elleville SFO? Hej, jeg hedder Mathilde, Alberte, Sandra, Emilie, Sisse, Josefine, Freja, Johanne, Cecilie, Annika, Mads, Daniel, Rasmus, Kasper, Michelle, Ida, Diana, Maja, Clara, Natalie, Emilie, Karoline, Max, Alberte T, Line, Stine, Emilie T, Freja S, Karoline T, Sofie, Mathilde K, Line T, og jeg hedder Ine. Vi har nået 33 børn, er der på scenen nu. Elleville SFO med titlen Mobning går ondt. Værsgo. De er bare så lede. De driller med mine briller.
tusind tak til Elleville SFH. Og det var så sang nummer 3, og vi må jo sige, niveauet stadigvæk fantastisk højt. Hej. Hej. Hvad laver du på scenen? Marianne er gået. Er hun gået? Hun er gået. Det var jo særligt sødving. Er det derfor? Er det sådan, du skal ligesom lukke alle de huller, der er i dag, så vi er alle sammen? Er det dit job? Nej. Okay. Hvad gør vi med det her? Men hvis du nu siger noget... Du har søgt til Marianne. Marianne, du har en enormt flot kjole på. Ej, helt ærligt, Husse, det kan du godt gøre bedre. Og dit hår sidder også pænt. Ved du hvad? Jeg tror altså hellere, man vil bruge sin intelligens. Marianne, de er højt begavet kvindemenneske. Det vil gerne komme af. Hvad har du med skønt? Det er nemlig noget, det næste nummer, der handler om. Det har jeg faktisk